Her er biltesteren og den nye BMW X6. Har du problemer med lænden, eller savner du en bedre sædestilling, så kan Coax-stolen måske hjælpe dig. Tag den med overalt. Du bliver glad for den. Du finder Coax hos udvalgte fysio- og ergoterapeuter og på coaxstolen.dk. En gang var jeg fuldstændig forgabt i BMW X6. Det var seriøst den fedeste nyhed, bilverden længe havde set, dengang den kom på gaden. Siden blev jeg sjovt nok lidt ældre. Jeg fik stiftet familie med en masse børn, fik gråt hår, gråt skæg, lidt større mave. Og nu. Nu er X6 sådan en bil, som jeg har lidt svært ved at beskrive. Men en af mine Facebook-følgere, han hedder Niklas, så vidt jeg husker, han beskriver den rigtig godt. Jeg holder lige ind til siden her og finder Niklas' kommentar frem. Niklas Ambrosius Frank hedder han, ja. Det er sgu en sjov bil, skriver han. Den er ikke i sit rette element i byen udseendemæssigt, og den er heller ikke i sit rette element på landet med en tung trailer. Hvad er den egentlig tiltænkt, spørger han, og skriver så samtidig. Alligevel er den egentlig ret fed på sin egen måde. Det er nemlig helt rigtigt, Niklas. Jeg kunne ikke have sagt eller skrevet det bedre, end du gør lige her. Det med traileren skriver han selvfølgelig, fordi jeg postede et billede på biltesterens Instagram og Facebook-væg forleden af X6'eren med en stor maskintrailer på krogen. Det er nemlig sådan, at X6 M50i må trække hele 3500 kilo på trækkrogen. Og da det er uhyre sjældent, at en testbil fra BMW har anhængertræk på, men det har den her, så er det jo bare med at udnytte situationen. Og hvordan den så klarer opgaven som trækker, det får du svar på lidt senere. Først skal vi bare lige høre lyden af den lækre V8-motor med de 530 heste. Altså, den lyder jo bare fuldstændig, som den skal. Jeg er 44 år, og jeg bliver aldrig nogensinde træt af en bullerne V8-motor, som jo bare signalerer Big Boss med lige del magt, power, blær og elegance. Problemet er bare, at der hverken er magt, power eller elegance over ham, der kører i en X6 M50i. Det er blær, der driver værket, og intet andet. For var der det, så tog han nok en X5 M50i, som jo signalerer meget mere power, magt og elegance. Det er min personlige mening, og den betyder nok ikke rigtig noget i det store spil. Men jeg skal jo komme med den, for ellers så lavede jeg det forkerte. Men uanset hvad, så kan man ikke sige noget som helst imod salgstallene, fordi de taler sit tydelige sprog. X6 den sælger ekstremt godt. Og på trods af det høje tyngdepunkt og den ret tunge vægt på 2,3 tons, så kører den vildt godt. Den har styreegenskaber som en typisk BMW. Hemmeligheden er baghjulene, for de styrer enten med eller imod, alt afhængig af farten. Ved høj fart på motorvejen, der ligger den meget, meget stabil, fordi baghjulene de drejer med. Altså sådan noget, det kan de bare hos BMW, og den er på ingen måde lige så gumpetung, som den ser ud til at være. Nu har den altså fået en adaptiv M-undervogn, som er ekstra udstyr til 70.000 kroner ekstra. Det betyder selvfølgelig også noget. Men selvom jeg bare kører i komfort, så er styringen, undervognen, ja hele køreoplevelsen typisk BMW. Og det er alligevel de færreste, der matcher den. Heromme på bagsædet kan voksne med min højde på 1,86 lige være bag en fører på min højde, men heller ikke ret meget mere. Og med hensyn til bagagerummet, så siger BMW jo, at den her den sluger hele 580 liter heromme. Det er alt sammen meget godt, men der skal du bare lige være opmærksom på den her coupé-bagende, som sluger rigtig meget af den plads, du ellers ville have brugt på alt dit happengods. Ellers er jeg stadig forelsket i fronten på X6, hvor den nye her bare er blevet endnu mere brutal. Jeg troede næsten ikke, det kunne lade sig gøre, men det kan det altså. Noget andet, der kan lade sig gøre, men som desværre ikke er på testbilen her, det er lys i nyrene. Hvor blæret og stilet er det lige? Nå, det var også det der med anhængertrækket, vi kom fra. Er det blæret eller for dumt at have træk på sin X6? Spurgte jeg om på Instagram. 78% af de knap 1000, som har givet dig svar på spørgsmålet, siger ja, det er blæret. Og jeg ville rigtig gerne have haft en bådtrailer eller et par heste med en hestetrailer på slæb, men jeg kunne simpelthen ikke nå at finde noget, som vejede lige omkring de her 3500 kilo. Så i stedet har jeg smidt en maskintrailer med en sætlift og en pladevibrator på, som tilsammen har en vægt, der hedder 3420 kilo. Hold nu magle! 530 hyper, firehjulstræk og så lige 750 Newtonmeter. Altså, den er jo som en lastbil, når den får så mange kilo på krogen.
Selv ved igangsætningen skal den knap nok anstrenge, så den ligger med meget rolige omdrejninger og virker næsten som sådan en overskudsagtig dieseldrønnert, når jeg triller afsted med så mange kilo på slæb. Også ved høj trailerfart ude på motorvejen går det bare derudad. Traileren ligger ultra præcis efter bilen. Her vinder den virkelig min kærlighed. Og hvordan er det nu lige det der ordsprog er? Gammel kærlighed ruster ikke, eller noget i den stil. Jeg tror sgu det passer på X6 og mig.